Nytsyn Christiansen Optik er flyttet fra Borgergade til nye omgivelser i en historisk bygning fra 1888, som alle esbjergensere har et forhold til. Vi står lige midt i vognporten egentlig. Smedemesteren Lykke Thomsen byggede det her. Og der kørte man så igennem med hestevogn og fik skoet heste, fik ny jern på hjulene osv. osv. Og der var lejligheder til begge sider. Så det går meget, meget langt tilbage, men også nulevende. Der er ikke så mange, der kan huske det. Men alle har mere eller mindre siddet enten over det hjørne der og fået øl efter skoletid, eller fået 3 håndmadder dernede, eller spist meget fint inde bagved. Så alle esbjergenser har et forhold til det her lokale. Og det blev faktisk bygget måske 10 år før kirken deroppe. Og det har så været de eneste bygninger, der har ligget her væk fra Kongensgade. Så det har været noget af vejen ude på landet der. Men nu er det jo blevet renoveret så flot, kan man sige. Er der overhovedet noget af det oprindelige tilbage? Ja, det er der da, fordi vores tidligere dør, som alle jo kan huske, de har gået igennem 3 trin op og ind ad døren, den er blevet brugt til dør til baglokalet nu. Og heldigvis har man ikke smidt den væk. Den er blevet restaureret, og man kan med lidt god vilje se, der står løven og lammet. Så jo, der er noget af det oprindelige. Og så kan man sige, bjælkeloftet, det er jo også oprindeligt. Men ellers det blev restaureret rigtig godt. I sin tid fik det jo prisen for nænsom restaurering, men det kan da være, at man får det igen, for det her, det er også blevet rigtig, rigtig godt. Nu har jeg altid sådan været kendt for at følge de sidste nye tendenser. Har I haft tid til det her under flytning og alt muligt? Altså, det er selvfølgelig svært, når man laver en flytning, fordi der bruger man rigtig, rigtig meget tid, og der er 24 timer døgn nærmest ikke nok til ligesom at få alle ting på plads. Men vi har stadigvæk antennerne ude, så det vil sige, at vi har stadigvæk spot på, hvad der rører sig, og hvad der sker med, hvad kan man sige, nye stilfabrikater, og hvad der sådan ellers rører sig sådan modemæssigt. Og der kan man sige, at en af de ender, der er sket, det er jo, at brillerne er jo blevet større, og der begynder at komme lidt mere runde faconer ind i brillebilledet. Så er der så også det der med, at man ligesom siger, at enten så er det brillerne meget markante, eller også er de meget det modsatte. Den der mellemvare, den er sådan nærmest ikke eksisterende. Nu kan jeg se dem, du selv står med. Det er sådan lidt væk fra acetat, lidt over i noget metal måske igen, eller hvad? Ja, altså alt er jo i virkeligheden lidt tilladt i øjeblikket, fordi det er sådan, at man kan sige, at acetaterne, som er de kraftige briller, sådan, er jo stadigvæk super hipt, og jeg giver en rigtig god stil, og der er også stadigvæk noget retro i det. Men man kan altså også godt lave retro i metaller, og metallerne har jo den fordel, at man kan sige, at de tit er meget fleksible i materialerne. Man kan simpelthen nærmest vride dem i alle retninger, og så er de også et pris på, at man har meget let brille, selvom man godt må se, at man har briller på. Og der er blandt andet kommet nogle nye mærker, hvor man har den her lethed, selvom man kan se, at det faktisk er en brille, så vejer de faktisk næsten ingenting, og har den der fleksibilitet i titanium, som gør, at du har en brille, der simpelthen bare er komfortabel at have på. Hvad med mærker? Der sker, kan man sige, hele tiden noget. Og et af de mærker, som nu lige snakker om her, det var Nine, som er et dansk fabrikat, hvor man har det her med, at man har et meget markant stel, som egentlig er meget, meget let. De vejer alle sammen under 9 gram, og de kan vrides i alle retninger, så det er sådan nogle briller, der er nærmest umuligt at ødelægge. Og så er der sådan noget som Tom Davis, som er noget af det, hvor vi selv designer vores egen kollektion. Og det giver mulighed for, at man kan få nogle helt individuelle briller. Man kan selv være med til at bestemme, hvad for en farve det skal være, hvordan faconen skal se ud, hvilke størrelser, og det giver også nogle muligheder for, hvis man har nogle, en eller anden idé om, hvor man siger, jeg vil gerne have en brille, der ser sådan ud, og det kan jeg ikke rigtig finde, så kan man simpelthen bare lave det. Og man kan også modificere dem, så man siger, den her brille, som der hænger der, kan jeg egentlig godt lide, men den er måske lidt for bred til mig, så kan jeg simpelthen bare få den lavet, så den passer til mit ansigt. Og det kan man sige, det er individualitet er noget af det, som vi har solgt rigtig meget af, fordi folk godt kan lide ideen i at få en brille, der er fuldstændig tilpasset deres ansigt, der bare passer. Hvad med sådan noget som finanskrisen? Har I kunne mærke den? Både ja og nej. Jeg synes ikke, vi har haft de store effekter af det, men det, vi der måske har været en tendens, der har været lidt, at folk faktisk gerne vil købe endnu bedre kvalitet, end man egentlig måske har gjort tidligere, fordi før der skiftede man måske bare briller lidt oftere, og nu siger man lidt, nu kan det godt være, at brillen skal lige vare et år længere, men til gengæld så vil man så godt have noget, man er sikker på, der har en rigtig, rigtig god kvalitet, så at brillen også kan holde det her år længere. Så har vi jo stadigvæk et samarbejde med Jes Olsen, vores øjenlæge. Han har jo flyttet med over fra Borgergade af, og det er jo sådan, at vi har et samspil på den måde, at vi ligesom siger, og har vi nogle kunder, hvor vi oplever, at der er et eller andet galt med synet, så får vi jo hurtigt booket en tid hos Jes Olsen, som så tjekker, om der er et eller andet, der skal gøres rent medicinsk, eller om der er et eller andet sygdom, som gør, at man ikke ser helt, som man burde. Og med flytningen er der i prøverummet også kommet nyt udstyr, der nærmest ligner et fjernsyn. Ja, det er et fjernsyn, der giver illusion, ligesom 3D-fjernsyn, at man ser meget, meget langt, selvom den kun sidder 1,5 meter fra næsen. Og det giver den helt ideelle mulighed for at måle øjnene ud. Men selvom I er flyttet fra Borgergade til Kirkegade, er det så stadigvæk den samme butik, folk de kan forvente at komme ind i? Ja, fordi befolkningen er den samme, og det er jo sådan set det, der er vigtigt. Og vi kører faktisk den samme linje, som vi har gjort deroppe. Og der er stadigvæk mulighed for at køre 24 måneder rentefrit med vores briller, som man hele tiden har kunnet. Og så er der des foruden, når man får det rentefri, så får man en forsikring.
på 50% af, hvis man skulle have ødelægge brillerne. Og det gælder også solbriller? Det gælder det hele.